Vi siger velkommen her fra Bangkok i Thailand. Vi er inde i Central Plaza, Blin Gao afdelingen. Og det har regnet her i eftermiddag, så vi valgte at tage en slap hjemme på sofaen. Og så i morgen, der tager jeg ud og går i Thanun Khao San ind i Bangkok. Det område, som jeg kender rigtig godt fra gamle dage af. Og lige nu der går jeg rundt ind i Central her. Sammen med Fung, hun går der. Så vi vil gå i Sizzler og se, om vi kan finde en gang salatbar. Måske en bøf eller et eller andet. Og det var bare en opdatering her fra Bangkok. Holm i Bangkok, det er et par dage. Og så er vi hjemme ved rugbrød, pålæg, te, slangekur, alt andet, som vi har gang i. Det kommer vi tilbage til, lige så snart, at jeg kommer ud af Bangkok igen. Nu skal jeg lige have lidt at spise her. Og det ser jo sådan her ud. Jeg kan ikke lige filme derinde, de må ikke give tilladelse til, at jeg filmer derinde, så vi ses i morgen. På en opdatering ind på Khao San Road, ind i Bangkok. Tak fordi I kigger med. På gensyn.